London, BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, for 2 bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og på 1500 meter. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig.